Work-Life-barometers løsning Howdy er en helt ny, enkel og effektiv måde at forebygge stress og mistrivsel på. For mange mennesker, som ender i alvorlig mistrivsel, der er det faktisk en tilstand, der har bygget sig op over længere tid. Mange, der har været udsat for eller har været nede med stress, når de kigger tilbage, så vil de jo sige, at der var faktisk flere mennesker, der advarede dem om, at de var på vej ud i en stresssituation. Spørgerammen er udviklet af den danske professor Per Bæk. Modellen er videnskabeligt testet i hele verden, hvor den har vist sig at være et af de mest valide værktøjer til evaluering af trivsel. Det er jo på ingen måde tilfældigt, at vi har valgt de 5 spørgsmål. Og personligt er jeg rigtig glad for, at de er positivt lavet og faktisk slet ikke pirker til hele stress-tilgangen. Noget af det, jeg lagde vægt på, det var, at der var noget klinisk tyngde bag den her. Der simpelthen var nogle af de mennesker, der ved noget og ikke bare synes noget, som havde lagt sådan det forskningsmæssige grundarbejde til det her. Det var egentlig det, der appellerede til mig. Vi stiller ganske enkelt 5 spørgsmål hver 14. dag. Man afgiver nemt sine svar fra enten mobiltelefon eller computer. Den er utrolig nemt tilgængelig. Altså, den popper jo op, og jeg tror, man bruger et par minutter på at svare på de her spørgsmål også, fordi det er jo ikke svære spørgsmål, så det kommer sådan umiddelbart, om man har sovet godt, eller man ikke har sovet godt. Det er jo nemt nok at svare på. Det kunne lige så godt være den gode ven, der bare lige skrev, hej Steffen, hvordan går det? Og så melder man lige tilbage, alt er fint, og så videre, så videre. Men nu er det bare lige de her 5 tjekspørgsmål, og så er det altid sjovt og spændende at gå ind og se på sin statistik, og om ligger du i grøn, og hvordan ligger du i forhold til sidste måling. Der har været stor effekt i forhold til brugen af appen, synes jeg, for mit eget vedkommende. Jeg synes, at man får en god portion viden om sig selv. På den måde skal man så begynde at tænke om, hvordan kan det bedre for mig selv, min familie og for min arbejdsplads. Og jeg bruger egentlig spørgsmålene helt bevidst på at reflektere lidt over, hvordan har jeg det egentlig i dag? Dine svar er anonyme for virksomheden, men vores beredskab holder øje med resultatet og reagerer, hvis der er tegn på mistrivsel. Beredskabet fungerer sådan, at når vi modtager en melding om, at en person har scoret enten meget lavt eller haft et voldsomt drop i trivselsmålingen, så kontakter vi vedkommende ved at ringe personen op og spørger så meget åbent nysgerrig efter, hvad tænker du selv om det? Howdy skaber en ny kultur. Det bliver meget nemmere at tale om, hvordan man trives på arbejdspladsen. Jeg har oplevet flere medarbejdere, som har fundet en kollega, som de deler resultaterne med. Og det vil sige, at vi har fået en helt anden åbenhed omkring det at være presset. Jeg synes, man er mere begyndt at snakke mere åben omkring, hvordan man trives her. Og jeg kan høre, når jeg går rundt på gangen nu her, at mange snakker omkring Howdy og appen. Vi giver hver måned virksomheden et overblik over trivselsniveauet i en samlet rapport, som er baseret på de anonyme besvarelser. Ja, jeg er rigtig glad for de rapporter, der rent faktisk kommer. De kommer med en måneds mellemrum, hvor man kan se måned for måned, hvor mange har svaret, hvor mange har ikke svaret, hvor mange er i rød, gul og grøn. Og det er klart, det giver os faktisk nogle aha-oplevelser. Vi kan godt have et mindset, der går i retning af, at det er bare sælgerne, der er presset. Men hvis presset i virkeligheden også ligger andre steder i administrationen, så skal vi jo også fokusere på det som HR-ledelse. Hvis der begynder at være mønstre i, at der er en bestemt afdeling, vi kan se, at der begynder at ændre sig noget fra grønt til gult og måske en enkelt rød. Hvis der er et mønster i det, så har den enkelte afdelingsleder selvfølgelig en chance for at reagere. Og bare det, at der er fokus på det og dialog om det, og at man er åben omkring det, så allerede der kan man afværge rigtig meget. Sådan helt konkret målbart har haft, det er, at vi i de sidste år ikke har haft en sygemelding på grund af stress. Influenza, det kan den ikke klare, men stress er den ret god til. Jamen, udgangspunktet for tilfredse kunder, det er tilfredse medarbejdere og engagerede medarbejdere. Så forretningsmæssigt giver det rigtig, rigtig god mening. Det er en så marginal udgift i forhold til bare at undgå en langtidssygemelding, at det behøver du altså ikke være økonomiuddannet for at regne på. Det er slet ikke nødvendigt. Kontakt os i Work-Life Barometer, hvis du vil vide mere eller afprøve løsningen.